Men du skal bare tage en mundfuld tøj, så tager det for sygt det der. Ja. Du skulle have spist alt sammen på en gang. Altså kan du ikke. Du skal også have den grønne med. Og den er slet ikke stærk, jeg kan du Tro mig, det er den. Nej, det er fucking trukket. Prøv at se her, der er. Haha, der smitter os alle sammen. De der kerner der. Nej, hvor er det sygt, altså. Hvad laver jeg? Den håber jeg ikke, tror jeg. Det er små potatoes, det er. Og den er ikke så stærk, det er den anden. Anden. Claus chili, det der, det er Claus tøj på. Så vi også. Finsk cheese-smagning. Det siger jeg ikke rigtig. Altså, jeg har brækket mig over det. Så starter tiden. 55 på min. Man skal lige slutte jo. Så starter tiden. Jeps. Starter minutten eller hvad? Ja. Ej, hvorfor kører det der? Hvorfor kører det der chili? Her, giv mig noget at drikke, så tager noget juice her. Her. Tag noget juice. Tag noget juice her. Altså, hvad er mit op til den 5. Det er en hund, altså. Ja, det smager godt. Ej, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Tag noget juice. Tag noget juice. Tag noget juice. Nej, du får det står i din penge. Ja, jeg giver op. Du må gerne, altså ærligt. Tag noget juice her. Ja. Du må gerne drikke. Jeg er ærligt. Hej. Drik. Du får ikke noget, du drikker. Drik for helvede hurtigt. Det er ikke så meget hjælp på juice, ikke? Jeg har knækket mig, mand. Du skal ned, siger den håber jeg. Hold juice i munden. Jeg henter mine penge med det samme. Hold juice i munden. Hold juice i munden. Hold i munden. Hold giv det til. Øjne løber bare helt vildt. Og pas på øjnene, du ikke rammer med chili i hånden, du ved. Hold juicen i munden. Ja, og så rysten eller et eller andet. Så er noget brød. Fuck chili Claus, mand. Er der ikke noget mælk? Tøj, hvor han er mere holdt chili klar. Ja, er der ikke noget Der er mælk? flødeskum. Så er der flødeskum. Jeg har jo lavet dansk nationalsport, der smasker sine nosser med chili. Det vil jo være. Det bliver nemlig det. Det bliver fucking værd. Det gør det. Det er den røde der, den så Tag trøje med før, Tag din trøje med tøj. Holder du simpelthen strik, eller hvad? Og bukserne. Så mere juice. For helvede, mand. Jeg er da ikke noget overhovedet der. Nej, der er fløde. Der er flødeskum. Tag en flødeskum. Ej, spøj. Spis flødeskum. Det går på nettet. Jeg tror, hans næs vokser. Vi har fået Woody Harrelson til at smage chili, altså. YouTube. Refill, motherfucker. Hvor er det sygt, mand. Har du været ude skide efter den første chili, du spiste? Nej, har du ikke? Det er jo lidt, man ikke kan se det her, men så løber ned af ham jo. Der er en grad, altså. Der kommer tårer ud, altså. Jeg kan ikke styre det, det vil jo bare. Ja, selvfølgelig. Er det bedre lidt en lille smule? Overvej 5 minutter uden noget at drikke, det hedder for lang tid. Nej, det Der er ikke engang gået i den. Det går ikke. Jeg smagte sådan en lille stykke af den, det kan være sjovt, men jeg mistede følelse på min tunge, mand. Så jeg har lige spist det hele. Men mindre den har givet sig lidt, så er det fucking helvede. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det bliver en barriere, faktisk. Nej, jeg ved det ikke. Det samme. Hold det i munden. Jeg tror, det er det samme. Jeg tror bare, han er hård på den. Hold det i munden. Den er grønne der bagefter. De der kerner, de sidder til mig i halsen. Og det sidder der bare. Godt, mand. Du går ikke væk, mand. Det er lidt sjovt. Det er vi fra morgenstund. Og kender man det sikkert, man skal grine, så står helt træt. Ej, det er lige i overkanten. Det er gået 5 minutter. Men det er sygt, han gør det gratis, altså. Prøv at jeg smasker ikke andet, jeg skal have de penge. Det er altså ikke godt.
Kun hvis du spiser den rød og små. Jeg har så den første, du får en, så det her var Ej, han skal have de 250 kroner. Det er ikke for sjovt, at det... Det begynder at blive lidt bedre måske nu, håber jeg. Så er det ikke vildt nok. En mere. En mere. Det er jo fint også. Du vil have noget kalkun. Det brænder stadig, jo, men det er lidt der. Ja, så er der kalkun så rent i går. Jeg tror ikke, jeg kan smage det der. Kender han? Prøv at styre det her bag en. Hvor er det der bor? Det må Hvem var det? Jimmy eller hvad? Det er der bedste YouTube, altså nogensinde. Altså. Woody Harrelson, The Chili Attacker. Hvor man bliver helt skæv af det. Man bliver helt bare sådan... Ja, man virkelig bare sådan noget... Hvad sker der her? Du hallucinerer næsten, mand. Hvorfor drikker du så meget juice? Jeg lige hallucineret også til at løse nogle penge. Jeg har simpelthen fået lov til at smage min næve der. Det er helt sikkert. Når du gik undervægt, så din hoved er helt skæv også. Ja. Giv mig kun tilbage over her. Har du noget at sige, Thomas? Don't do this. Don't try this at home.